Drenge skal ikke lave dagbog. Hvad? Hold med, det er da rigtigt. Hvad laver vi her? Det vil man da glemme alt om. Det vil jeg da glemme alt om. What? Skal jeg ikke? Hvad laver du? Jamen, jeg laver musik, så ja, vi skal lige få flyttet nogle instrumenter over i hallen. Fedt. Hvad med dig, Rasmus? Hvad laver du? Det er præcis samme. Du laver også musik? Ja. Hvad spiller I på? Jeg spiller trompet og nogle keys og sådan noget. Keys? Ja, altså klaver og keyboard. Okay. Hvad med dig, Rasmus? Jeg spiller trommer. Du spiller trommer? Ja. Det er fedt. Ja. Hvad vil I sige, er det fedeste den her uge på musicalen? Ja, det er vel nok, jeg satser på, at det nok bliver opvisningen, men... Der må jeg være enig. Det er jeg enig. Hvad med dig, Rasmus? Jeg tror, det er, at man prøver noget nyt. Prøver noget nyt? Udfordrer sig selv? Ja. Godt svar. Goddag. Hvad laver du den her uge? Rekvisitter. Rekvisitter? Ja. Hvad går det ud på? At vi skal finde ting, der skal bruges til musicalen. Er det fedt? Ja, det er fint nok. Hvad er det bedste ved musicalen, prøv at sige? Det ved jeg ikke. Åh, du kom lige med en ting. Jeg ved det ikke. Er det fællesskabet? Er det vennerne? Er det... Ja. Er det det? Ja. Fedt. Melissa, hvad sker der lige nu? Vi skal til at øve fællessangen, eller skoleordet. Så det bliver mega fedt. Det bliver et brag af en fest. Glæder vi os? Ja, vi glæder os mega meget. Kig op, kig ud, siger himmelens Gud. Kig ikke ind i dit krogede sind, men stol på mig. Er hvad du ser, når du ser i dit spejl. Tanker, der tvinger tanker, der tvinger. I en uendelighed. Altid på jagt efter andres accept. Følger langs det er livet sig selv. Selv er os vind. Hej William. William. Hey. Hey. Hvad laver du der bag planten? Jeg sad lige og replikker. Yes. Går det godt? Det går hammer godt. Ja. Er der noget fedt her ved musicalen? Hvad er toppen? Altså, det er bare det hele sådan i en stor samling. For eksempel, vi har tre toppe der, ikke? Og så synes jeg egentlig bare, at lærerne bare er mega flinke den her uge her, fordi vi skal bare arbejde sammen. Yes. Nej. Yes. Og hvordan er det her hovedånden? Altså nu er det jo ikke mig, der har... Jo, okay, jeg har en... Jo, ja. Jeg synes, det er fedt. Det er virkelig hårdt arbejde. Jeg er rimelig meget nøje på, ikke? Ja. Yes. Klarer du den? I må komme på fredag og se, om jeg klarer den. Når mit liv kun handler om mig. Når ting har først. Noget tape. Hej Oscar. Hvad laver du? Jeg spiller bordtennis. Hvorfor gør du det? Vi har pause. Ja. Hvad har du lavet? Vi er dansere. Ja. Nice. Er I gode? Ja, vi er rigtig gode. Hvad er det bedste ved musicalen? At danse. At danse? Ja. Det er ikke så tit, man ser drenge, der danser, men det er fedt. Nej, det er fordi vi er heller ikke. Eller leder faktisk ikke, hvorfor. Nice. Mads Brun, hvad laver du? Jamen, mit hold er færdig, så jeg sætter en film på nu. Skal bare se så film. Hvad skal I se? Ternet Ninja. Shit, man. Fed.